Hjertet på et menneske er cirka på størrelse med en knyttet hånd og placeret i brystkassen lidt til venstre for kroppens midterlinje. Når du står stille eller ligger stille, slår hjertet ca. 60-100 slag i minuttet, og iltet blod bliver pumpet ud i kroppen via hovedpulsåren. På filmen her ser vi, hvordan hjertet arbejder. Først pumper hjertet blodet op i lungerne, hvor blodet får tilført ilt, og blodet afleverer kuldioxid i lungerne, og derefter pumper den blodet tilbage til hjertet og videre ud i kroppen til musklerne. Så hjertet er altså motoren, der pumper blodet rundt i kroppen og op i lungerne. Menneskets hjerte vejer ca. 350 gram og er altså på størrelse med ens knyttede hånd. Så hvis du knytter din hånd og kigger på din knytnæve, så får du en fornemmelse af, hvor stor dit hjerte det er.